Nu kan du købe Jens Forum merch i linket nede i beskrivelsen. Nu er det sidste gang, du laver flere krigsforbrydelser, general Morsvase. Nej, nej, bare rolig. Jeg lover ikke at lave flere krigsforbrydelser. Det sagde du også sidste gang. For sent. Nu bliver du dømt til at blive kastet ned i gulvet rigtig hårdt. Nej! Uh-oh. Sønneke, hvad foregår der hen? Har du lige ødelagt Morsvase? Hvordan kunne du gøre det, knægt? Undskyld, far. Jeg gør det aldrig igen. Okay. Så længe du siger undskyld, så er det vel okay. Okay. Psyk! Ved du hvad, søn? Det skal du ikke tage dig af. Det er, hvad der sker. Undskyld. Det er okay. Hvad siger du til, at vi laver os en dejlig kop te? Ud af dit ansigt! Har du smadret mors vase? Kan du så sige undskyld? Men far... Vasen var aldrig smadret. Har du smadret mors vase? Hvor kunne du gøre det, knægt? Undskyld, far. Jeg gør det aldrig igen. Ja, så længe du siger undskyld, så er det okay. Er du sikker? Ja, ja. Det er, hvad der sker. Så er du ikke vred? Nej, nej. Jeg er stolt af dig, min søn. Okay. Psyk! Har du lige ødelagt mors vase? Nej, far. Det skete ikke lige nu. Nå, hvornår skete det så? For 7 år siden, far. Lige inden jeg døde. Hvad? Du bliver nødt til at give slip på mig, far. Ulykken var aldrig din skyld. Satans dreng. Har du lige ødelagt mors vase? Nej, det var ikke mig. Jo, det var så. Nej, jeg var ikke herinde, da jeg gjorde det. Hvem har så ødelagt den der? Hvilken en? Hvad? Mors vase, lige der. Og det der, det var ikke mig. Jeg er ikke herinde. Kan du så sige undskyld? Men det var ikke mig, der gjorde det. Hvad? Har du lige ødelagt mors vase? Ja, det gjorde jeg. Kan du så sige undskyld? Undskyld, far. Det er ikke godt, min dreng. Jeg er stolt af, at du kan være ærlig. Er du sikker? Ja. Lad os få rullet det her op, og så kan vi gå ned under og få os en is. Åh, må jeg få med flødeskum på? Du må få lige, hvad du har lyst til, min dreng. Åh, tusind tak, far. Jeg elsker... Psyk! Hey folkens, tusind tak fordi I så denne video. Husk på, at der nu er Jens Forum merch i linket nede i beskrivelsen. Jeg har brugt virkelig lang tid på designsene og på at få det hele sat op. De første 200 salg får et klistermærke og en gratis autograf med en lille hilsen om bagpå med i deres forsendelse. Så skynd dig at tjekke linket ud og håber du finder et eller andet, som du kan have på dig, din krop. Det er sådan, man sælger ting.